Nu vil vi introducere et helt nyt program, Mediernes Påvirkning, som i dag handler om voldelige videospil. Det bliver spændende. Ja, det er Mediernes Påvirkning, hvor vi i dag har om voldelige videospil. Vi husker jo alle sammen det gode gamle Death Race fra 1976, som skabte en hel masse oprør på grund af det revolutionære voldelige gameplay. I 1992 så udkommer Wolfenstein 3D, som er det første store first-person shooter-spil. Det bliver rigtig populært især på grund af de revolutionære voldelige handlinger, og blandt andet Doom bliver inspireret fra det her spil. I 2001 så udkommer Grand Theft Auto 3, som igen chokerer folk. I Grand Theft Auto kan man nu selv bestemme, hvordan man vil opføre sig i samfundet og blive straffet derefter. I 2009 så udkommer Call of Duty Modern Warfare 2, og det bliver det mest spillede Call of Duty spil nogensinde, og det bliver en kæmpe succes. Call of Duty Modern Warfare 2, det er et godt eksempel på, hvordan voldelige videospil ser ud i dag. Og skal vi så til at komme i gang? I dag så vil vi besøge af ekspert Allan Petersen, som er uddannet hjerneforsker og en af Danmarks førende eksperter inden for videospil. Vi har så inviteret Frederik ind i studiet, som bruger flere timer foran skærmen hver dag for at høre hans mening. Og så skal jeg også lige huske at sige, at man kan ringe ind hele tiden, hvis man får lyst til at blande sig i debatten på nummer 22 22 22 60. Og nu siger vi goddag til Allan Petersen, som vil guide os gennem diverse argumenter for, hvorfor nogen mener, at vi bliver mere voldelige af disse spil, og hvorfor nogen mener, at vi ikke bliver mere voldelige. Goddag. Goddag. Okay, Allan, lad os gå lige på hårdt. Nogle forskere de mener, at voldelige spil er skadelige for os. Hvorfor? Jeg har lavet rigtig mange undersøgelser, der viser, at man blandt andet bliver mere voldelig af at spille voldelige videospil. Blandt andet er der en kinesisk undersøgelse fra 2011, der viser, at overdreven brug af voldelige videospil øger risikoen for psykiske lidelser, f.eks. angst. Det øger også risikoen for social fobi og depression. Ja. Samtidig har der været rigtig mange terrorister og voldsforbrydere, f.eks. Anders Breivik og Anders Lanza, hvis ekstreme forbrug af voldelige videospil har gjort, at de har gjort, som de har gjort. Man mener, at Anders Breiviks ekstrem brug af voldelige videospil har gjort, at han har fået det her sort-hvide billede af verden, og ser sig selv som en frihedskæmper. Undersøgelser viser også, at man bliver mindre empatisk, altså dårlig til at sætte sig ind i andres følelser, og mindre påvirket af voldelige billeder, hvis man spiller meget voldelige videospil over en lang periode. Ja, tak for det, Allan. Nu er vi blevet lidt klogere på, om man bliver mere voldelig af at spille de her spil. Og nu har vi sørme fået besøg af Frederik, som normalt bor i Albertslund. Velkommen til, Frederik. Tak for det. Frederik, du bruger jo utrolig meget tid på at sidde foran din skærm og spille de her spil. Men hvad for nogle spil er det egentlig, at du spiller? Jamen, jeg spiller det nye GTA. Det kan jeg ret godt lide at spille. Jeg kan også rigtig godt lide Call of Duty. Generelt synes jeg, at first person shooter genren er rigtig fed at spille. Ja. Må man spørge, hvad det er, du spiller på? Jamen, jeg spiller på min PlayStation 3. For det meste med mine venner online. Tak, Frederik. Allan, er du der nu? Super. Nu har du hørt, hvad Frederik han har sagt, og det lyder som om, han er en blomstrende person nu. Tror du ikke, at de har spillet de her bidraget til hans personlighed? Ja, tak, Allan. Nu får jeg simpelthen at vide, at vi har en lytter igennem, og det er Mogens fra Fyn. Er du med os, Mogens? Ja, det er det. Jeg har fået at vide, Mogens, at du gerne vil stille spørgsmål til Frederik og Allan. Ja, nu har jeg lyttet lidt til jeres program, og jeg er faktisk stadig i tvivl om, man rent faktisk bliver mere voldelig af spil. Ja, Frederik, vi kan jo starte med dig. Føler du, at du bliver mere voldelig af spil? Ja, på kort sigt kan jeg godt mærke, at jeg bliver lidt mere aggressiv. For eksempel når jeg spiller online, og jeg skal med mine venner, og den der ikke rammer, skal jeg godt finde på at sige, hvad laver du, mand? Men på lang sigt synes jeg ikke rigtig, der er noget. Nej, okay. Men Allan, hvad siger du? Forskningen siger ikke entydigt, man bliver mere voldelig eller aggressiv af at spille. Det er derfor svært at komme med et direkte svar. Nogle undersøgelser viser, at man bliver mere aggressiv, og andre viser, at man bliver bedre til at samarbejde. Jeg anbefaler personlige anbefalingerne fra PG. Det vigtigste år, nemlig fra 6 til 12, der udvikler hjernen sig til den person, man bliver i sidste ende. Det er derfor vigtigt, at de indtryk, hjernen får, ikke sætter så dybe spor i fremtiden. Okay, så det er så årene 6 til 12 år, der stort set former ens karakter. Det kan derfor godt være de indtryk, man får fra det miljø, man vokser op i, som gør en mere voldelig, og ikke nødvendigvis de voldelige spil. Ja, det kan det godt. Men der er ikke en syndebuk.
mange bæk gør et stor å. Og det voldelige videospil kan godt være en af de bækkene og være med til at bidrage negativt. Men det er der stadig uenighed om. Ja, så bliver vi lidt klogere på det. Mogens, var det nok svar for dig? Ja, det var også fint svar for mig. Vi ses. Ja, tak for et spørgsmål, Mogens.